Jeg har det på Rick alligevel. Ham når han hacker. Nej vel? Jo. Så Jeg potter. Potter du på en Iron Guy, eller hvad? Nej, på en Giga. Prøv at se ham. Jeg dør sgu da. Det er du? Ja. Jamen, hvad er det der? Ja. Flot. Hvad fuck? Hvad kan jeg gøre, seriøst? Please. Okay, 2 sek. Skriv det lige. Booster bare. Ja. Ja, vi ses på forum.